Nu kan jeg sgu ikke se starten. Nå, der. Det er fordi, hun er så lille og slank, så kan man altså ikke se, hvor hun er henne. Og det fik hun med, ikke? Jo. Det var et tilfælde. Ja. Og ser godt ud. Jeg synes altså ikke, det er rigtigt, det du siger, Susanne Rytnes. Jeg synes rigtigt, hun er skide dygtig. Hun er så lidt ved, hva'? Det var da bare godt. Så 1 minut tilbage af banegennemgangen på bane 2. Altså 1 minut tilbage af banegennemgangen på bane 2. Så starter vi ud med AG 2 stående. Super. Ah, kanonslænger, mand. Ja. Sønnen kommer i dag. Ja. Jamen, som de sidder rundt omkring i Danmark. Super, Rikke. Ja.